Der er mange, der spørger mig, jamen Drake, hvem holder du med i Danmark? Hvem holder du med i Spanien? Hvem holder du med i Italien? Godt. For mig er der jo kun ét hold, jo. For mig er der jo kun ét hold, og det er Manchester United. Det har vi snakket om før, det behøver vi snakke om mere. Men det er lidt svært, fordi den her video, den hedder jo, det som du kan se på titlen, jo, så hedder den jo, altså, hvilke hold jeg vil holde med i Danmark. Hvis jeg skulle vælge, hvilke hold jeg holder med i Danmark. Jeg skal nok komme med en analyse her, hvorfor. Det er jo lidt svært, for der er jo nogle gutter derude. Der er jo nogle af jer derude, som holder med 2, 3, 4, måske helt op til 5 hold. Holder I måske med 2 hold i Danmark, 1 hold i England, 1 hold i Spanien osv. osv. Så holder I måske med, lad os sige, holder med Brøndby. Og så, mens I måske bor i ja, Randers for eksempel. Det er der nogen, der gør jo. Så holder de også lidt med Randers og så videre. Og så holder de lidt med Barca, og så holder man lidt med Liverpool også og sådan lidt. Ikke? Det var en klassiker, vi havde en gamle, som hedder Simo Jago, en gammel viewer i min Twitch-stream. Jamen, han holdt med Brøndby, Barca og City. Og der må jeg bare sige, at der knækker filmen lidt for mig, at man kan holde med så mange hold. Men okay, man kan selvfølgelig gøre hvad fuck man vil, ikke? Altså det er lidt sådan, at ja, for mig kan man kun holde mit hold, for mig i hjertet er der kun United, som sagt, det var lige siden jeg var 3-4 år gammel, har jeg holdt med United, ikke? Så ja, det for mig er der ikke andre hold, men hvis jeg skulle vælge i Danmark, så kan jeg godt komme en lille analyse på, hvem det så skulle være. Hvis jeg skulle holde med et land, et hold i Danmark, så ville det være FCK. Det ville det være, som sagt, da jeg spillede fodbold, jeg spillede i Parken, jo, der spillede jeg jo for modstanderholdet i FCK, ikke? Spillede jeg jo for modstanderholdet i FCK, jeg spillede jo for rivalklubben F. Frederiksberg Boldklub, og det var direkte rival. De trænede, de havde de samme træningsbaner, bortset fra, at de havde nogle fælles træningsbaner, så havde de også deres egen, vi havde også vores egen, ikke? FB er jo en, Frederiksberg Boldklub er jo en lille klub. KB er jo den rige klub. Det er jo FCK's ungdomshold, der spiller der, ikke? Men hvis jeg skulle vælge, jamen så ville det være FCK, fordi jeg har spillet derude på de baner derude. Jeg er kommet lige derude i området på FCK's baner. Jamen altså i mega mange år. Plus da jeg spillede badminton, der var det i Frederiksberghallen, som også var lige derude. Som også er lige ved siden af KB's baner. Og så har jeg gået på et fritidshjem, der hedder Multiidræt. Multiidræt, det ligger simpelthen inde i KB, inde i FCK's areal. Nu er KB-hallen brændt ned, og så er den bygget op igen, men den gamle KB-hall, den brugte vi tit, gik vi tit ned og spillede. Det var et sportsfritidshjem, hvor man primært på sport, man skulle røre sig. Det var ikke så meget at sidde stille. Gik vi ned og spillede fodbold i KB-hallen. Den gamle KB-hall der, op og løbe rundt op i den gamle KB-hall. Der er sådan et sted, hvor der kan man sådan løbe rundt ud op og ned af trapperne. Og alt muligt lækker havde vi jo inde og spille tennis inden på KB's bane, både indenfor, på indendørs og udendørs. Det kunne man godt gøre. Og alt muligt lækkert. Der er swimmingpoolen inde i KB's område. Så på den måde har jeg en tilknytning til stedet. Jeg gik i fritidshjem derude mange år. Så jeg er altid kommet derude i det område. Bortset fra, at jeg har ikke spillet fodbold i KB. Jeg har spillet for rivalklubben. Så det ville helt tæt. Hvis jeg skulle vælge en i Danmark, så ville det være FCK, jeg har mest med at gøre. Ikke? Altså, jeg har spillet fodbold lige ved siden af. Badminton lige ved siden af. Jeg er kommet derude, siden jeg var 6 år til jeg var 14, ikke? Og plus også senere, da jeg kom hjem fra efterskole. Plus, at så jeg jo arbejdede i Parken, da jeg var fra der 15 til 18 år, hvor jeg arbejdede i Parken og stod i de der forskellige boder til FCK-kampe og landskampe og Speedway og så videre i Parken. Så alle de ting i mente, jeg har spillet derude, gået frihjem derude, og jeg arbejder i Parken, jamen så hvis jeg skulle vælge i Danmark, så ville det kun være FCK, jeg ville kunne holde med. Der ville ikke være andre hold, der ville sige mig noget i Danmark. Men nu holder jeg jo kun med Manchester United, det kommer ikke til. Men kommer ikke til at holde med andre. Men jeg håber, at FCK vinder i Danmark. Jeg håber, at FCK vinder mesterskabet.
i Danmark. Men hvis de ikke gør det, så går det nok, du ved. Det er jo ikke noget med, jeg er overhovedet ikke fan, men jeg er overhovedet ikke fan af FCK, men hvis jeg skulle vælge, hvem der vinder, jamen, så håber jeg selvfølgelig på, at FCK vinder mesterskabet i Danmark. Så sådan var det. Hvis jeg skulle vælge, ville det være FCK, jeg skulle vælge. Lige nu har farmand mega hovedpine, så jeg tror faktisk, vi ikke gør videoen så lang. Så ja, hvis jeg skulle vælge Danmark, ville det være FCK, på grund af de grunde, jeg lige er kommet med. Jeg har altid været ude i området, osv. osv. Så sådan var det, gutters. En kortere video, end vi plejer at være lidt længere. Men hvad synes I om det? Synes I, kan man godt være fan af flere klubber? For mig kan man kun være fan af én klub, og ikke noget andet. Jeg så synes, at det bliver lidt mærkeligt. Men man kan jo gøre, hvad man vil. Der er jo ikke nogen regler for, hvordan man er fodboldfan osv. Der er jo ikke nogen regler for, man kan gøre lige præcis, hvad man vil. Man kan være fan af 15 hold, hvis man har lyst til det. Man kan være fan af både Liverpool og City. Man kan være fan af Barca og Real. De fleste fans er jo medløberfans. Det er de fleste fans jo, ikke? Sådan er det jo. Nå. Hvem holder du med i Danmark? Og hvorfor? Skriv gerne, hvorfor du holder med et eller andet hold i Danmark. Eller i England, eller hvad for hold du nu holder med. For mig det ville kun være noget, der kommer aldrig til at være andet. Men hvis jeg skulle vælge i Danmark, så ville det være FCK. Vi ses, gutters. Hej.